Jo, alle sammen, det her Omen her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig opdateringsvideo omkring hvad der er sket i sidste par måneder her. Og hertil, der er det, at efter jeg blev færdig med min uddannelse, altså datamatikuddannelsen på HCN, her, der var det, at min næste mål, det var at sørge for, at jeg kunne finde et job eller fortsætte på softwareudviklingsuddannelsen, som er en top-up uddannelse, som giver mig en professionsbachelor i softwareudvikling. Og hertil så skulle jeg også til at flytte og alt sådan noget der. Så der var rigtig mange ting, jeg ville gerne snakke omkring her. Det, der er sket efter sommerferien, da jeg blev datamatiker, der var det, at jeg prøvede på at få et job, sådan et hurtigt job, så jeg kunne fortsætte på den her softwareudviklingsuddannelse. Og hertil, der var det, at nu siden jeg bor i et studiebolig, så er det lidt svært i forhold til det, hvad det hedder, at leve i de her i et halvår-agtigt noget, fordi at så skal jeg have godkendelse for det og sådan noget. Så jeg prøvede på at skrive til AQ Aalborg, som det er, og det godkendte de, så det var fint nok. Derefter så var det, at jeg i en periode, jeg tror det var sådan cirka omkring september måned eller sådan noget der, der var det, at jeg stod uden arbejde, og problemet var, at jeg prøvede på at finde ud af, hvad jeg skulle gøre derfra. Så derfor så var det, at jeg stødte ind i et problem. Det var fordi, at jeg havde tilmeldt mig, Prosa, som var min, fagforening. Og hertil, der var det, at jeg også skulle tilmelde mig den her A-kasse, og det gjorde jeg jo efter 14 dage efter, eller rettere sagt 14 dage, efter jeg havde fået den her dimission. Og det er også det inden for den periode, man skulle gøre det på, og det havde jeg også, jeg havde tilmeldt mig inden de 14 dage, der tidsfrist der var. Så hertil, der var det, at de ringede til mig og sagde, om jeg skulle fortsætte på uddannelsen eller sådan noget der. Så der var det, at jeg var lidt i tvivl, fordi at jeg også selv en idiot, fordi jeg havde ikke tilmeldt mig et år før. Jeg havde været færdig med uddannelsen, så var jeg ikke berettet til at få den her A-kasse, så det var bare mig, der var en idiot på det billede der. Så det er også fair nok, at de afmeldte mig fra det og sådan noget der. Så derfor så skulle jeg stadig have et arbejde selvfølgelig. Og det jeg gjorde, det var, at jeg gik over til jobcenteret, til kommunen og sagde, at jeg vil gerne, hvad hedder det, på dag, ikke daghjælp, kontanthjælp, hvad er det, det hedder. Og så var det, at de sagde, at du skal gøre alle de her ting her, og jeg skulle underskrive bla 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 og sådan noget der. Og der var rigtig mange sådan procedure ting, jeg skulle igennem. Og jeg skulle til nogle møder deroppe, og hertil der var det, at jeg skulle selv finde nogle firmaer, jeg skulle hen hos. Og her er det, at den første meget, meget, meget ekstremt vigtige tip til jer, det er, at hvis I nogensinde gerne vil lære noget, samtidig med, at I kommer til at tjene penge på det måske, sørg for, at I finder de her små lokale firmaer, eller små firmaer rundt omkring i Danmark. Sørg for, at du får et praktikplads hos dem, fordi den måde, det er det springbræt, du skal bruge til at komme op på det næste niveau. Jeg har lagt mærke til, at rigtig mange, de forventer, selv hvis de har fået en universitetsuddannelse, så forventer de, at de får den her større, bedre job. Undskyld. Og de får en større, bedre job, eller bedre læring, eller får mere ud af det. Og det skal man ikke tænke på, om man får et rigtig godt job med det sammenagtigt. Og det er der selvfølgelig mange kontroversielle ting omkring, men min pointe her, det er mere, at uanset hvem du er, uanset hvilken fag du læser, eller uddannelse du læser og går i gang med, sørg for, at du tager de her små skridt ad gangen, tag hen til de små firmaer, se hvad du kan tilbyde dem af hjælp. For eksempel hvis nu du læser til webdesigner eller et eller andet, sørg for at du hjælper dem med at designe en hjemmeside. Og det er ligegyldigt om du gør det for dig selv eller du gør det for firmaet. Jeg vil anbefale dog, at du stadigvæk sørger for, at du prøver så vidt som muligt at hjælpe andre i din egen fag. Det er lidt en form for freelance job. Men sørg for, at du gør det så tidligt som muligt, fordi på den måde, så er det, at du ligesom bliver mere og mere rustet til at arbejde i erhvervslivet og arbejdsmarkedet hen ad vejen. Så det er min første pointe. Sørg for, at du tager hen til de små lokale firmaer, eller små firmaer rundt omkring i Danmark eller andre steder, og du kommer i praktik hos dem. Det er den bedste måde, du kan lære på, efter min mening. Det er den bedste måde, hvorpå du kan få dig selv til at give dig selv et springbræt til det næste niveau, eller sørg for, at du kommer videre igennem den her uddannelse her, med mere læring, hvis man skal sige det på den måde. Så yes. Men det var det, jeg gjorde. Det var det, jeg fandt ud af nu, at det, jeg skulle gøre, det var på den måde der. Og hertil, der var det, at jeg prøvede at søge efter forskellige firmaer. Jeg tror, jeg havde sendt 10 ansøgninger, og det var sådan meget specifikke ansøgninger. Det var ikke bare sådan copy-paste.
det var sådan, jeg havde selvfølgelig serien var copy-paste mere eller mindre, men selve ansøgningen var ikke copy-paste. Der var der sådan næsten linje for linje, der var der næsten forskelligt, fuldstændigt. Så hertil, der var det, at jeg prøvede at sende de her 10 ansøgninger afsted. Der var kun meget få af dem, der svarede tilbage, hvor jeg var hos jobsamtalet hos dem. Det gik ikke så godt, så jeg fik ikke jobbet, og det er lidt synd, men sådan er det jo. Og hertil, der er det, at jeg fandt ud af, at hvis jeg skrev og ringede til en firma, sådan en lokal firma, som hedder Be Nicer, som jeg kommer til, nu, han sagde, som hedder Martin Johansen, han var rigtig glad for, at han var med ind, og han har følt sig, at jeg var rigtig stor hjælp, og det har jeg også følt mig på sin vis. Altså, givet det, at lokal firma, de har deres egen hjemmeside og sådan noget der, men de trængte til noget mere optimisering og sådan noget der, og SEO og sådan noget der, og det er jo ikke sådan noget, jeg er meget ops på, men det er sådan noget, jeg lærer hen ad vejen, og POP, det er ikke noget, jeg er verdens bedste i. Jeg kan noget andet, jeg kan noget, for eksempel Python noget mere, og C-Sharp noget mere, men POP, det er sådan noget, jeg sådan mere eller mindre ikke kan lide, fordi det er sådan et alsidigt sprog, som en spejsekniv, så det var mit problem med det, men altså, efterhånden, der har jeg faktisk klart meget mere POP, efter at arbejde med deres hjemmeside. Så det er derfor, jeg synes, I burde tage og overveje at arbejde for en hjemmeside eller en eller anden firma, eller sørge for, at I kommer i praktik hos et eller andet, som I kan forhåbentlig få noget ud af. Så det, jeg gjorde hos Be Nicer, og Be Nicer faktisk, lad mig forklare det hurtigt, hvad det er, det er en velgørende hjemmeside, hvor at vi har nogle partnere, eller rettere sagt, hjemmesiden har nogle partnere, som du kan købe igennem. Det betyder, at hvis du går igennem vores hjemmeside, så ender det med, at du kan den pris, du betaler for f.eks. Coolshop, normalvis, så er den en del af procenten af det, som går til velgørende formål, som du bestemmer, hvad er. I kan sammenligne det med Humble Bundle, hvis nogen af jer kender til det, hvor I kan købe nogle spil, sådan en pakke af spil, og så er det, at I donerer en del af pengene til velgørenhed. Men her der er det sådan, at du i vores tilfælde har for eksempel Coolshop eller Stylepit eller nogle andre hjemmesider, som du køber fra. Og så går du gennem vores hjemmeside, og hertil der er det en del af procenten går til, eller når du køber selvfølgelig fra de hjemmesider, der er gennem vores side, så er det, at de kommer til at gå til velgørende formål. Og hertil der var det, at de skulle lave en bruger, en Facebook login system og en Facebook brugersystem og en generelt brugersystem, sådan at det var mere sikkert og sådan noget der. Og jeg vil sige i hvert fald, at der var rigtig meget rodet i koden, og det siger de også selv, det er selvfølgelig, sådan er det jo. Men jeg har faktisk lært rigtig meget fra det. Jeg har lært, hvordan man mere eller mindre optimerer den her side her, sådan at den bliver lidt mere pænere at se på i hvert fald, og den bliver lidt mere fleksibel i systemet. Og det er noget, jeg har i hvert fald lært rigtig meget, og det er en af grundene til, hvorfor at jeg synes sådan noget som standardiseringer, eller sådan noget som mønstre, altså design patterns, som det hedder, så er det, at de design patterns har hjulpet mig med at løse de her problemer, som deres firma havde. Og selvfølgelig, jeg får jo kun cirka det her 5.000 om måneden. Så problemet er, at selv hvis jeg er på kontanthjælp, så ender det med, at jeg ikke får så mange penge til at kunne leve på. Og det synes jeg er lidt synd i forhold til det. Men jeg prøver så vidt som muligt. Jeg er rigtig taknemmelig for, at Martin og Be Nicer havde ligesom fået mig med ind, som jeg kunne lave noget på deres side. Og de har også følt, at jeg har fået noget ud af mig, så det er mega fedt at se. Så det er det, jeg har lavet de sidste par måneder. Jeg har prøvet på at overleve, jeg har prøvet på at arbejde for Be Nicer, og jeg har selvfølgelig også søgt arbejde imens. Og hertil, der kommer min næste punkt, det var den her ansøgning til softwareudviklingsuddannelsen. Jeg ansøgte om det, og hertil, der er det, at jeg havde den 22. december, der fik jeg afvisning fra det. Så det er bare super, sådan er det jo, og lad os mærke til, at der var 15 pladser til det, og de sagde, at jeg ikke kunne komme ind, og de sagde ikke hvorfor. Og det synes jeg er synd, og jeg gider ikke for at være ærlig og ringe til dem og diskutere og sådan noget der og snakke omkring, hvorfor jeg har fået hvorfor jeg har fået afvisning og sådan noget der. Og jeg fik jo 4 faktisk i min afsluttende eksamen, så det kan være en af grundene til det. Men uanset hvad, så vil jeg bare gerne ligesom skynde mig videre, fordi jeg gider ikke at tænke på alt det her dårlige ting, der er sket gennem tiden. Og hertil, der er det, at jeg bare gerne vil sørge for nu, at der er nogle punkter, som jeg skal gå igennem. Det ene, det er at finde et job. Det nummer 2, det er at finde et nyt sted at bo, fordi det er din studiebolig, så jeg kan ikke bo her mere, så jeg skal finde et andet sted at bo.
Og hertil, der er det, det er en af de problemer lige nu, eller de to problemer, som jeg skal løse. Fordi ellers så ender det bare med, at jeg ikke kan gøre noget, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre herfra. Men første prioritering, det er at finde et job. Fordi hvis jeg finder et job, så kan jeg flytte ligegyldigt, hvor det er henne. Om det er i København, i Odense, i udkants Odense, jeg er ligeglad. Altså lige meget, hvor jeg flytter hen. Hvis jeg finder et job der, så kan jeg ligesom få penge nok til at kunne få et sted at bo også. Så, det er den situation, der står i nu. Jeg har selvfølgelig haft lidt ferie, hvor jeg har været sammen med familie og venner og sådan noget der. Og det er en af grundene til, at jeg heller ikke har lavet videoer i de seneste par måneder på den her kanal. Men det er også fordi, at jeg har haft en... selvfølgelig ud over de her problemer, jeg har haft, så er det, at jeg har haft en tanke om at lave en ny type serie videoer. Og det handler netop omkring, hvor jeg opsummerer alle de her videoer, jeg har lavet op til nu. Altså, der er så mange tips, som jeg gerne vil give ud til jer. Der er så mange sådan, punkter, jeg gerne vil ligesom, give ud til jer, som jeg håber, at I kan bruge til noget. Fordi at jeg har følt, at rigtig mange har stået i min situation før i tiden. Og jeg er næsten 100% sikker på, at der er mindst én, der kommer til at stå i den samme situation, som jeg gør. Det er derfor, jeg laver de her videoer. En grund til, at jeg gerne vil lave de videoer, det er fordi, at jeg formoder ikke, at folk vil se mine videoer i så lang køre, som jeg laver nu. Så derfor vil jeg gerne lave min punktopstilling. Og hertil, der mangler jeg sådan en form for format, jeg skal sætte det op på. Fordi jeg ved, at jeg gerne vil have den op i en form for punktopstilling, sådan at folk kan ligesom tjekke det ud, og så bare hurtigt se videoen, og så videre. Fordi at der er rigtig meget sådan anekdoter, jeg kommer med. Der er rigtig mange sådan ting at skyde ud mod folk, og det er sådan meget af det, det er nogle gange vrøvl, og nogle gange kommer det også til at være forkert, og nogle gange så kommer det også bare til at være faktisk gode ting. Og det er derfor, jeg prøver ligesom at forkorte det ned til de her små videoer, jeg kommer til at lave på en senere tidspunkter. Så det er det, jeg har været i gang med nu, og det er det, jeg prøver at tænke over, hvordan jeg skal lave ordentligt, sådan at folk faktisk bliver interesseret i at se dem. Og en anden ting, jeg faktisk skal snakke om, det er også, at jeg har set et par stykker, faktisk jeg tror, det var tre folk eller sådan noget, hvor at, de har set mig i Aalborg og snakket om mig og sagt, hey, jamen, jeg har set din video, jeg er rigtig glad for, at du har lavet de her videoer, og det er så de her videoer, jeg laver nu, altså dem på Studenternes Vlogkanal. Det er dem, som de har været glade for, at de har set, fordi de har hjulpet dem. Og det er noget, jeg er glad for at høre, fordi jeg er glad for, at folk de er interesseret i de videoer, jeg laver. Fordi at det er en af grundene til at lave dem, at folk skal blive interesseret i dem jo. Men en anden grund til også at lave dem, det er også fordi, at når jeg laver dem, så får jeg også en eller anden følelse af, at jeg snakker ud til folk, og at jeg lærer noget selv af det sidste ende. Så, men i sidste ende, så er det i hvert fald, at jeg er glad for, at folk de er glade for at lave mine, eller se mine videoer, og bruge det til noget faktisk. Så yes, det er umiddelbart det, jeg snakker om, og det er de to situationer, der står lige nu, som jeg skal have løst. Så derfor ved jeg ikke, om jeg kommer til at lave videoer så meget på den her kanal, men igen, jeg har den her serie, jeg skal lave, som jeg håber, I vil se med på. Og det skal jeg nok lave en senere video omkring, hvordan det kommer til at foregå og sådan noget der. Og hertil igen på den anden kanal, på Commentator Boy-kanalen, der er det også, at jeg er stadigvæk i gang med at tænke på, hvordan jeg skal lave de her gaming podcasts. Og hertil der er også, at jeg prøver i fremtiden at sørge for, at det ligesom bliver lidt mere aktivt. Men når jeg står i en situation her, så er det lidt svært at overleve. Så yes. Så en hurtig opsummering, det er, at jeg er over ved Benicer, som laver det her velgørenheds hjemmeside. Nummer to, det er, at jeg får kun 5.000 om måneden cirka, så det gør, at jeg ikke får så mange penge til at kunne få et sted og andet sted at bo, fordi det er rimelig dyrt, 3.000 om måneden. Det er rimelig dyrt, og så skal man tænke på strøm, og så skal man tænke på vand og sådan noget der, det bliver meget dyrt for mig. Og så har jeg kun cirka 1.000 til mad, og jeg ved ikke, om jeg kan bruge så mange penge, det kan jeg sikkert godt, men det er bare mig, der er dårlig til at sætte ordentligt budget op på den måde. Men i hvert fald, og så er det, at jeg selvfølgelig skal finde et andet sted at bo, og så er det, at jeg skal finde et arbejde. Så det er det. Den situation står jeg lige nu. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I har set mine videoer. Og jeg håber, I vil se mine andre videoer. Og så ses vi til næste gang. Peace!